Så kan man bruge den her, og vi kan bruge den her, fordi de er lidt for store. Meget klassiske pinjekerner fra mig selv. Det kan man sagtens bruge det her. Der er køber de her flotte gulvet. Jeg glæder mig ret meget, men jeg er også lidt nervøs. Den er stærk. Jeg tror ikke, jeg kan tage jer, for jeg tror, I har noget, men... Jeg synes, det er så vigtigt at lære børn og unge om madspil. Fordi de er vores fremtidige forbrugere, og det er vores fremtidige generation. Og de skal lære at være kreative og tænke fornuftigt og få stor respekt for mad. Der kan ikke ligge så mange, når de er så skæve her, så derfor så bliver de brugt til andre ting eller skæve. Den bruger vi så. Normalt ville du måske have en gulerod, som hvis noget mærkeligt ville du ikke spise den eller noget, men vi tog det hele, vi brugte alle delene, og vi prøvede at bruge max uden at spille noget mad.